udlært guldsmed i 2004, og jeg er uddannet på et meget klassisk værksted, så det er jo nogle helt andre ting, end det, jeg selv beskæftiger mig med i dag. Jeg kan huske, da jeg ledte efter læreplads, der ville jeg gerne finde et værksted, som var sådan meget modebaseret, men endte med at finde et klassisk sted, hvilket jeg er rigtig glad for i dag, fordi jeg har lært håndværket sådan på en helt gammeldags måde. Jeg laver mange oxiderede sølvsmykker. Jeg synes, de bliver smukkere af at blive slidt. Så hvis man starter ud med et helt sort smykke, som så slides og bliver mere spændende at se på, og der er nogle niveauforskelle og sådan noget, der gør, at smykket vokser med tiden. Det synes jeg, det kan noget. Når jeg for eksempel har lavet vielsesringe til nogen, så ser jeg dem oftest et år efter, når de for eksempel venter deres første barn, så kommer de ind igen, og så er jeg allerede med i historien der. Så folk kommer gerne tilbage. Altså, jeg har rigtig mange stamkunder, som jo er lokale, men som også altså, er bosat langt væk fra mit fysiske værksted, men som jeg alligevel kan have en personlig relation til, fordi jeg ligesom har været med fra starten. Og så bliver folk ved med at komme tilbage. Jeg finder min inspiration i bybilledet. Jeg kigger rigtig meget på arkitektur og sådan brudstykker af arkitektur. Former, der flader, der mødes, skyggefelter. Men jeg kigger også ned og for eksempel et stykke slikpapir, der er foldet på en helt bestemt måde, kan jeg tage et billede af og tegne videre på, når jeg kommer tilbage på værkstedet. Så der er sådan mange ting i byrummet, der fanger min interesse. I dag har jeg brugt min dag i et fotostudie i Valby på at få lavet nogle lækre billeder af en model. Og det har været rigtig inspirerende og sjovt for mig også at være med til at se smykkerne på, se helheden og se, hvad lys kontra skygge kan gøre, og hvordan fladerne fungerer sådan rent visuelt på en model. Så nu skal jeg tilbage og arbejde videre.